for logaritmeregneregel 1. Jubi! Og vi kan jo kigge ud for, at logaritmen x og 10 i x'te er hinandens omvendte funktioner. Altså, så vi kan sige, at det gælder for eksempel logaritmen 10 i x'te er lige med x, og 10 i logaritmen x er lige med x. Da en funktion altid ophæver hinanden, når man sætter dem sammen. Jubi! I dette tilfælde skal vi bruge, at 10 i logaritmen a er lige med a, og 10 i logaritmen b er lige med b. Den måde vi så kan få bevist logaritmeregneregel 1 på, er ved at bruge potensregneregel 2. Og den hedder a i n'te gange a i m'te er lige med a i n'te plus b. Plus m, undskyld. Og vi kan så, den måde vi så beviser regnereglen på, er ved at så bruge vores 10 i logaritmen a, og 10 i logaritmen b, det vil vi så sætte ind som potens, altså den potente regneregel 2. Så det vil faktisk sige, at vi siger logaritmen a gange b, yes, er lige med, den er lige med, fordi jeg har jo lige sagt, at logaritmen 10 i logaritmen a er lige med a, så derfor kan jeg jo sige, så at 10 i logaritmen a gange 10 i logaritmen b. Juhu! Det kan jeg jo så lave om, ligesom man gør i potensregnereglen, at det så kommer til at hedde a i n'te plus m. Så det vil altså sige, at her kommer det til at hedde 10 logaritmen, som står herovre, logaritmen 10, logaritmen 10 i logaritmen a plus logaritmen b. Yes. Vi kan så slutte af med at bevise, at x er lige med logaritmen a plus logaritmen b. Og sådan beviser man, sådan er beviset for logaritmeregneregel 1. Yay! Færdig. Okay. Nu vil jeg så bevise logaritmeregneregel 2. Og det kan man jo sådan lidt sige, at den modsatte form for logaritmeregneregel 1. Fordi nu vil jeg bruge potensregneregel 3, som siger a i n'te divideret med a i m'te er lige med a, er lige med a i n'te minus m. Yes. Og nu vil jeg jo faktisk gøre det samme, som jeg gjorde, da jeg skulle bevise logaritmeregneregel 1. Jeg vil simpelthen bruge de her formler for at kunne bevise den her logaritmeregneregel. Så det vil faktisk sige, at jeg vil sige, logaritmen a divideret med b er lige med logaritmen 10 logaritmen a divideret med logaritmen 10 logaritmen b. Og nu vil jeg jo gøre, ligesom jeg gjorde før også, hvor jeg så bruger, den anden halvdel af potensregneregel 3. Så det vil komme til, at jeg skal bruge a i n'te minus m. Så det vil sige, at den vil komme til at hedde logaritmen 10 logaritmen a minus logaritmen b. Yay! Så det vil komme til at slutte af med at sige, at x hedder x er lige med logaritmen a minus logaritmen b. Og den måde kan du bevise logaritmeregneregel 2 på.
Vi går så i gang med den sidste, jeg vil lige bevise her for nu. Bevis logaritmeregnereglen 3. Yes. Og nu bruger vi gør præcis noget af det samme, som vi tidligere har gjort. Den her gang er det bare potensregneregel 6, vi vil bruge, som hedder parentes a i ente, parentes slut i emte, er lige med a i ente gange m. Det vil så sige, at nu skal jeg lige tjekke, om jeg overhovedet har styr på det. Yes, at det så siger logaritmen a i x'te, sådan der. Og nu vil jeg så gøre det i mit 10, som jeg hele tiden har gjort. Så det vil sige, at lige med, og samtidig, jeg vil jo bruge den her potensregneregel til at, igen at forklare logaritmeregnereglen 3. Så det vil sige, at jeg vil så sige logaritmen parentes igen, 10 logaritmen a, parentes slut, i x'te, parentes yderligere slut. Yes. Nu vil jeg så gøre, ligesom jeg også har gjort, det samme igen. Jeg vil bruge den anden halvdel af den her potensregneregel, hvor den så hedder a i ente gange m. Så det vil faktisk sige, at jeg siger 10 logaritmen i logaritmen a gange x. Og det vil så slutte af med at hedde logaritmen a gange x. Og så er den bevist.